Anders Krag, vi står på tærsklen til en ny sæson. Glæder du dig? Jeg glæder mig rigtig meget. Meget spændt på altid, når det skal starte igen. Og se, hvor vi står henad. Haft et par træningskampe, hvor vi har tabt lidt og sådan noget der. Men de er altid bare gode at få spillet en lille smule. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad det er, det nye hold her det kan bringe. Og det siges, at der kommer cirka 1700 mennesker til den første kamp, pokalkamp mod ærkerivalerne for Kolding. Altså, hvordan bliver det at have tilskuer i hallen igen? Jamen, det er jo fanden, det har man jo glædet sig til et helt år. Altså, og så lige mod Kolding i pokalen, det tegner allerede til at blive vildt, hvis man bare følger en lille smule med på Ultras Instagram-page, så skal det nok blive vildt. Og vi har fået en ny tribune her, sådan en bagtribune, eller den har været der hele tiden, men vi har fået sæder på. Hvad giver det for sådan atmosfæren i hallen? Det er jo svært at sige, fordi vi har ikke oplevet det. Og vi nåede jo ikke engang, jeg nåede ikke engang at opleve tilskuer nede i den anden. Men nu kan der i hvert fald sidde en helvedes masse stykker dernede. Og jeg håber da bare, at de bliver fyldt rigtig godt op, og der kommer en masse larm. Så det glæder mig sindssygt meget. Og I har været på træningslejr i Sverige. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvordan det var? Jamen, sådan umiddelbart så og sådan holdmæssigt og socialt og fællesskab, så var det super, super fedt. Det er altid dejligt at komme lidt væk. Klart, at vi har måske set nogle træningskampe, hvor vi måske ikke taber med 11-12 stykker til Kristianstad. Og sådan, selvom det bare er træningskampe, så er det altid dejligt at komme derfra med en god fornemmelse. Men det har været rigtig fedt, og det er dejligt at komme tæt på de nye og opleve dem på en anden måde. Så reaktionen derfra er, at det har været top dollar. Vi glæder os til den 26. Anders, tak skal du have. Det var så lidt.